Det er jo faktisk meget enkelt, når vi siger, at ansvar kræver indsigt. Vi tror på, at man bliver bedre til at løfte sit ansvar, jo mere man ved. Og vi har dyb respekt for, at det er jo den enkelte, der har bedst forstand på sit eget job, sin egen virksomhed. Men vi lever også i en tid og en virkelighed, hvor ingen mennesker, uanset hvor dygtige de er, kan overskue alle de nyheder, alle de begivenheder, der er relevante for dem i deres virksomhed, i deres job. Og hvis vi gør vores arbejde ordentligt i den situation, hvis vi sørger for, at man kan stole på, at læser man børsen, jamen så får man fakta præsenteret. Det får man præsenteret uafhængigt, ordentligt, kritisk, også konstruktivt. Så giver vi jo en indsigt, der gør, at man bliver den der lille smule bedre til at løfte sit ansvar. Vi lever jo i en tid, hvor erhvervslivets ansvar er på dagsordenen, og hvor der er masser af opmærksomhed på de dele af dansk erhvervsliv, hvor man ikke tager sit ansvar. Og der har vi jo også en rolle som erhvervslivets medie, for de sager er gravet frem, få belyst dem, men også gøre det ordentligt. Vi taler rigtig meget om samfundskontrakter i de her år. Der er en kæmpe diskussion om den finansielle sektor, om bankerne. Hvad er deres ansvar over for samfundet, hvis de vil have lov at operere på de betingelser, der nogle gange er deres? Måske kunne vi godt bruge den samme diskussion, når det gælder medierne. Og jeg har det sådan, at hvis ikke vi er ægte uafhængige, hvis ikke vi sørger for, at det er fakta, der sætter dagsordenen på vores redaktion, hvis vi løser vores opgave ved at springe over, hvor gæret er lavest, og ved dybest set at skrive negativt eller kritisk, ikke når der rigtig er noget at komme efter, men bare fordi det er en nem måde at lave en hurtig overskrift på, eller sørge for at få mange klik på vores hjemmeside, så har vi svigtet vores opgave. Og vi har ikke alene sådan svigtet vores opgave på dagsbasis, vi har i virkeligheden også svigtet vores del af samfundskontrakten. Og derfor skal vi som medie være dem, der insisterer mest af alle på fakta. Det skal børsen stå for. Og det påtager jeg mig et personligt ansvar for at sørge for.